OB har afbud fra Lars Sjøne, nytilgangen fra B903, men ellers er begge hold i stærkste opstilling. Brian Petersen. Stjernersen. Ja, og en farlig situation, og her bliver der dømt straffe. Dommer Jens Christian Lund dømmer straffe for skubbet i ryggen. Ja, her kan man altså se skubbet i ryggen, som dommer Jens Christian Lund takserer til et straffespark. Allerede i første minut, Bo Forsgaard skal sparke. Og ved siden af Vejles mål. Ja, ja, sikke en optag. Bo Forsgaard sparker ved siden af Alex Nielsen og Vejles mål. Stadigvæk 0-0. Forsgaard tør at finde Stig Andersen, men og igen Stig Andersen, der er i gennembrud. Og så Jens Busk, Allan Simonsen over for ham. Og her er frispark til KB, begået Allan Simonsen mod bakken Jens Busk, som selv sparker. Jens Busk er fuldstændig fri foran mål her. Forsvareren Torben Piknik, forstopperen, som helt fik lov til at stå fri og fik en åben chance. Se igen, men han kommer slet ikke op til den. Kurt Bakholdt med for første gang fra start hos Vejle i år. Kurt Bakholdt, Ole Møller Nielsen. En kun 18-årig spiller. God aflevering ind for et mål. Og igen blokering i KB's forsvar og GRD. Ja, ja. Frisk angrebsspil fra begge sider her i kampens første 6-7 minutter. Der kunne simpelthen godt være scoret både 2 og 3 mål allerede, men 0-0. Så er det Julian Barnett. Bakholdt er med derovre. Får den i det tomme rum, og så skal den være der. Og der er scoret her til 1-0. Julian Barnett spillede Kurt Bakholdt fuldstændig fri. Prøv at se, hvordan afleveringen ligger i det tomme rum, så han kan støde bolden forbi Ole Kvist. 1-0 til Vejle efter bare 10 minutters spil. Næh, bortset fra den flotte start, som KB havde med brændt straffespark og chancer til et par mål, så kniber det i øjeblikket med for KB'eren ligesom at komme på spillet til at hænge sammen. Brian Petersens lange indkast, GRD for at hætte væk. Og så har Vejle sin modangreb. Her igen lynhurtigt spillet for Brian Bertelsen op til Sten Tykosen. Han er alene med Claus Windfeldt og Torben Piknik. Og forsøger at gå selv. Igen Sten Tykosen, og så skal den være der. Men glimrende redning her af Ole Kvist. Og så er der straffespark. Ja, ganske klart her er der straffespark. Dommeren peger på pletten, og vi fortæller, at linjevogteren står med fladet op. Han går ud og konfererer med linjevogteren. Og kommer til den konklusion, at der faktisk er offside, men det ikke er en strafbar offside. Kort sagt, at den eller de spillere, der har været offside, ikke har haft indflydelse på spillet. 18 minutter er spillet. Kampens anden straffespark. Bo Forsgaard brændte det første for KB efter 1 minut. Hvad gør Allan Simonsen her? Og sikrer scoring til 2-0. Sikker scoring til 2-0. Prøv at se. Ole Kvist tager chancen, og så sidder den i den anden side. Og det er altså stillingen efter bare 18 minutter. 2-0 til Vejle. Og det er Jens Busk, venstre bak hos KB, der skal tage frisparket. Der er spillet 26 minutter. Ja, råber Alex Nielsen, men havde også det. Ja, det ser scoret. Fejl af målmand Alex Nielsen, der slet ikke får slået bolden langt op væk. Kommer lige ud til Henrik Bertelsen. Undskyld, til Henrik Terkelsen, se her.
der kan sparke flat i KB's mål. Så reducering 1-2, og der er spillet 27 minutter. Spil her, René Hansen. Også Søren Christensen. Og så er det Henrik Hansen. Det bliver fri her, Henrik Hansen. Og så skal. Igen Henrik Hansen, Jan Thomasen. Og ja, ja. Prøv at se, hvor det brænder på her for Alex Nielsen og de øvrige Vejle forsvarer. Men stadigvæk 2-1 til Vejle. Simonsen, Fosgaard. Nu var det inden for Brian Bertelsen over til Sten Tykosen. Og værsgo. Limrende mål af Vejle. Afleveringen fra Brian Bertelsen passerer hele KB-forsvaret. Og Sten Tykosen kan blødt hætte bolden over Ole Kvist til 3-1 til Vejle efter 27 minutter spil. Julian Barnett, og så går det stærkt. Og han går selv, men bliver blokeret af Claus Windfeldt, men stadigvæk det er Kurt Backholdt. Helt over til Allan Simonsen, og selvfølgelig til Julian Barnett, men nej. Storartet kontrafodbold her. Vejle, prøv at se afleveringen til Allan Simonsen, der straks spiller Julian Barnett, men hætter forbi. Glimrende Vejleangreb, og det burde have været 4-1. Og her lyder så dommer Jens Christian Lunds sidste fløjt. Sejr til Vejle over KB 3-1 på en god evne til at udnytte sine modangreb og score på de chancer, der var.